Okay, kammerat. Du er fucking heldig, man. Det skal jeg vise dig der. Okay, prøv det. Det der. En dør, kan du sige. De har ikke øer over i USA, så okay. Hvad er det beklagelige ved den her lejlighed og den her dør? Igen er det en rigtig ærgerlig situation, at døren ikke kan åbnes mere end lige præcis det her. Det gør nemlig, at din 2 kilometer lange sofa ikke kan komme ind. Det er jeg fandme ked af. Men, nu vil den. Det er det der, det er din gang. Fuck, det er nice. Og prøv at alt, det er fucking nice herinde. Jeg ved ikke, hvad fanden de har tænkt sig. Altså, hvis de vil renovere et eller andet, så skal de putte marmor på, eller guldbelæg det. Altså, det er jo fandme nice. Okay, det kan findes et lille hul i tapetet der, og noget sort noget deroppe, men altså, det er jo ikke noget, du ser. Okay, måske skal de puste dørtelefonen. Jeg ved det sgu ikke. I don't know. Men, okay, det var gangen. Gå lige lidt videre. Det er det første værelse. Jeg ved sgu ikke, hvad det skal være. Skal det være sådan en lille kontoropbevaringsrum måske? Det er sådan ikke særlig langt. Det er måske lige så langt, som du er. Hvis nu jeg prøver at lægge mig ned. Okay, det er måske 1,80 bred-agtig. Og så har der hængt et eller andet lige der, kan man se. Jeg ved ikke, hvad det der er. Det er blyant eller kuglepen. Det er lige til at vaske af. Og der er ikke brug for noget. Du skal lige sætte dine lamper op. Det spiller fandme. Går vi lige hen og kigger ned. Vi er på 3. sal. Åbner lige. Nice vinduer alligevel. Hvis de skal skiftes, fair nok. Det er gammel lort. Når man spytter på folk heroppe fra, så siger det bare, når det rammer. Det bliver nice. Fuck, det bliver nice. Du er fucking heldig, mand. Jeg vil også bo her. Jeg kan godt bo lige herinde. Der kan jeg godt bo. Det kan jeg godt. Jeg vil gerne bo her. Jeg vil gerne bytte. Lidt vil jeg gerne bytte. Okay, er det køkken? Prøv lige at se her. Så kommer ud. Det er ikke særlig stort. Jeg aner fandme ikke, om du kan få plads til en opvaskemaskine. Det er meget kompakt. Men på den anden side, du er også vant til at have et skab, bestik og alt muligt. Her der er masser af plads. Jeg ved ikke hvorfor. Der mangler en skabslåg. Nej, den er ikke lavet af glas. Jeg tror, der mangler en skabslåg. Er der noget der? Nej. Og så er det i gang ned til bagsvammen. Der har jeg ikke været ude endnu. Ja, sådan skal de se ud. Okay, problem. Sådan. Og så kan du stå der og vaske op med udsigt til en eller anden kælling, der skal ligge ud på altanen og ligge og sole, mens du bare står la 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 la. Det er fucking nice. Og der er sol nu. Går lige lidt væk. Det er de lille opvaskebord. Det er smart lavet. Det er smart lavet. Så er der sådan en lille hak. Ja, du kan se sådan en lille hak. Det er pragtfuldt. Det er pragtfuldt. Flere skab herovre. Nam. Og en lampe, der hænger virkelig dårligt. Kæft, det er sådan en gammel lort her. Og flere skab. Er der noget der? Det bliver spændende, for det kan jeg ikke se. Okay. Men der er M-head. Jeg kan simpelthen ikke se, hvor der skulle være en opvaskemaskine eller en vaskemaskine. Til gengæld kan jeg oplyse dig, hey, du bor lige under et vaskeri, under sådan et mødvaskeri. Og de plejer at være sådan rimelig nice. Det var det sgu ikke. Nå, videre. Det er det store rum. Det er her. Det er her, det kommer til at ske. Hvor du sidder i sofa her. Og jeg sidder på... hvad er det for noget? Og jeg sidder på stol lige her. Og så din fladskærm lige her. Og så spiller vi. Okay, du får en lidt bedre view. Det ser nice ud. Det ser også nice ud. Så er der en lille stikkontakt. Jeg vil nok sige, de har sparet lidt på stikkontakterne. Jeg ved sgu ikke... Sådan en der. Du skal bare have en masse af forlæggeledninger. Og en pæn lampe. Og her, soveværelset. Forestiller jeg mig.
Altså gulvet, det er fandme nice. Det er lidt beskidt, ikke? Men prøv at det er ikke noget, der skal slibes ned. Nu kommer vi ind. Det heldige sted. Jeg ved sgu ikke, om... Jeg tænker, der godt kan stå en seng herinde. Og så ud. Hov. Jeg ved ikke, hvorfor det der. Hvorfor? Må jeg ikke komme ud? Jeg må ud. Okay, du skal ikke have tykke kærester eller tykke piger, for de kan ikke komme ud her. Det er meget lille dør. Men nu går vi lige ud. Hvor er det nice. Hvor er det nice. The view. Det er the fucking view. Og om sommeren, så har du altså fucking nice sol herude. Får lige solbriller på. Sådan her. Det er the view. Her der kan du spytte på de der små bånd, der larmer helt vildt meget. Og du deler ikke altanen med nogen. Det er nice. Ikke til nogen sider. Det er kun din. Der kan... fuck. Vi kommer... fuck, jeg glæder mig allerede. Kom nu hjem. Okay, jeg skal lige lukke det her lån igen. Okay, den skal bare lige skrues fast. Okay, du kan åbne den anden dør, så du må gerne få tykke piger på besøg. Hvis du vil have mod på altanen. Jeg ved ikke, hvad det her rimelig stor radiator måske. Ja, ingen idé. Men det er soveværelse. Og det er... Jeg tror, det er soveværelse, jeg ved det sgu ikke. Ellers kan det være den der lille hjemmesiden af. Så må jeg desværre... du bliver så ked af det her. Når du kommer ud på toilettet, så kan du desværre ikke skide og bade samtidig, man. Det er fucking noget. Og der er sådan en lige til sådan en lille badforhæng. Det er meget nice. Nice. Nu sætter jeg mig lige. Og hvis man er rigtig god, ikke? Så er der fodstøtter her til, når man skider. Det bliver ikke bedre. Jeg siger det bare. Der er en, der har sgu skidt rigtig meget. Der er i hvert fald ikke noget til at lade på her. Men alt i alt, mand, der er det fucking nice lejlighed. Fucking nice, mand. Er der mere, du vil se? Ja, så er det et dumt spørgsmål. Og du har til pølser og til tis. Det er månepølser, og så kan det der være hamsterpølser. Jeg ved det ikke. Fuck, det er nice. Det er fucking nice. Jeg misunder dig så meget, mand. Hold kæft. Hey! Jeg lyver ikke. Der skal vitterligt. Der skal ikke laves noget som helst herinde. Altså, jeg ved ikke, hvad det er, hun snakker om. Selvfølgelig, hvis du får 30.000 kroner, og de skal lave et eller andet, så vil jeg gerne vide, hvad det er. Igen, så er vi ude af, at de diamantbelægger din lejlighed. Okay, jeg ved ikke, hvad de har lavet her. Men det kunne være sådan noget, de bare lige skal male over. Altså, sødt min råd. Altså, hvad? Fuck, det er en nice lejlighed. Jeg hader dig lidt. Ej, det gør jeg med sådan, så bliver jeg bare sådan lidt. Her, der skal du bage pomfritter. Jeg ved ikke, hvor fanden det er køleskab. Det skal du til køleskab, det her. Så er det derfor, der er ikke nogen lov. Her putter du dit køleskab ind. Du har ikke noget køleskab. Har du det? Det kan jeg ikke huske. Jeg vil gerne bo her. Jeg vil virkelig gerne bo her. Så er det sagt. Hvad skal jeg sige? Jeg kan bo lige her. Du vil slet ikke lægge mærke til det. Udover når jeg skider. Det lugter lidt, men... Nej. Jeg skrider igen. Jeg nu går lige op og kigger på loftsrummet eller kælderrummet. Jeg ved ikke, hvad det er. Ses!